Hvordan har det været at gå i gang med det? Altså, nu har jeg jo aldrig lavet sådan noget her keramik før, så det var noget helt nyt for mig, men jeg havde jo selvfølgelig en klar idé om, hvordan jeg gerne ville have, det skulle se ud. Det færdige, men jeg synes, det er blevet meget bedre, end det jeg ligesom havde forestillet mig, fordi det er svært at forestille sig det, uden ligesom at se det. Det fedeste har nok været at se, hvordan jeg har drejet leret. Ja. Og sådan, det er meget fascinerende at se. Ja. Og sidde lidt mere ud der. Ja. Så kan man lige sådan sige, hvordan man gerne vil have det. Ja. Jeg kan meget godt lide en udvendig form. Ja. Hvor bred den skal være i bunden. Altså nu skal den selvfølgelig gå mere ud af. Den er måske lidt for bred. Den er stadig for bred i bunden. Ja. Synes du, det var svært at forholde dig til formen, når vi sad og drejede det? Altså det synes jeg faktisk var fint, fordi vi jo først har lavet skitserne, så jeg havde ligesom allerede en idé om, hvordan jeg gerne ville have det. Ja. Så, hvor jeg har tegnet en rigtig flot skitse her. Og det havde jeg tænkt skulle være sådan aflang, og gerne med en kant rundt om. Det der med at se det visuelt, sådan bare på et stykke papir, så det der med sådan rent faktisk også at kunne have det i hånden. Ja. Jeg kan nok bedst lide, når den sådan runder lidt. Ja. Jeg synes også, det spiller også bedst sammen med formen her. Den ligesom, fordi den har de bløde former, den så også runder. Det er ikke sådan et kantet look, det kører også. Svært det der med at få det inden for hovedet, det man forestiller sig. Og så få det ned på papir, og så også få det forklaret. Ja. Vi skulle finde farve til keramikken, og jeg havde helt klar sådan idé om, at det skulle være noget med lyserødt og gult. Men når det er, man kommer de her glasur på, så arter de sig jo forskelligt. Ja, og det var lidt svært at finde ud af, hvad det skulle være. Ja, det har været svært også, når man bare sidder med sådan en masse forskellige prikker med glasurprøver på, og se, hvad kan egentlig noget i forhold til hinanden. Jeg kan godt forstå, at det har været ret svært.